Hej alle sammen. Velkommen til Oliver leger dukketeater. Ja, altså jeg er inde på mine forældres værelse. Normalt burde jeg være inde på mit eget værelse, men har meget med lys herinde, okay? Ej, det var for sjov. Men den der person, som jeg skal lege dukke med, er, og jeg tror ellers, hvis godt I ved, hvem det er, trommehvirvel. Jeg skal være Kai fra Kai og Andrea. Normalt burde jeg vente til jeg er blevet voksen. Men desværre så er jeg ikke voksen. Og jeg er ked af, at jeg har ventet i så mange år, men det fik I sikkert heller ikke. Men det her er Kai. Og nu skal jeg så spille ham, så I må vist hellere gøre jer klar. Okay, nu begynder vi. Hej Kai. Hvordan går det? Det går strålende. Jeg har lige været til Legoland, og jeg fik en stor gave. Nå, hvor er din gave? Den er hjemme hos Andrea. Du har den ikke med? Nej. Nå. Det var hvis noget er en overraskelse. Ja, det var noget af en overraskelse. Det er det sådan hver gang. Jeg glemmer altid at tage nogle ting med. Til sidst glemte jeg at tage min mors patter med hjem, som hun havde glemt op hos sin mormor. Mener du ikke BH? Nå, jeg er BH. Det tænkte jeg nok. Men Kai, hils på alle de andre. Sig hej Kai. Forsvind med jer. Kan du ikke lide dem? Jo, det kan. Men de skal forsvinde. Okay. Måske skulle vi bare begynde med talen. Godt. Kai, hvad siger de, når de går ind ad en dør? De siger, at du er noget af en tøsedreng, der altid skriger foran ulve. Jeg skriger da ikke foran ulve. Hvad med Mason? Mason, hvad taler du om? Ham kender du da godt. Det er fra Alex Russo. Nå ja, ham er jeg måske lidt bange for. Men det bliver jeg ikke, når jeg er stor. Du har ret. Nemlig? Så vil du være mere bange for ham. Lige meget. Hvordan er min far så? Meget så er en dejtøsdreng. Hov, du skal tale pænt. Det gør jeg også. Det er bare rigtigt, at det er dig, der er en tøsdreng. Måske skulle vi bare stoppe. Nej, nu har vi jo lige så sjovt. Og alle de børn skulle bare vide, hvad din tøsdreng, der altid skændes med sine søstre, og altid bekymrer sig for meget om sig selv. Okay, nu kan det altså være nok. Du skal altid blande dig. Gør det? Om du gør, det gør du jo hver gang. Men jeg siger jo bare sandheden. Men det gider jeg ikke at have, alle andre skal høre. Hvorfor tror du, jeg sidder og læser en dagbog? Du sidder og skriver i en dagbog. Jamen hvad? Er du ved at blive nervøs? Jeg kan se, du allerede sveder. Hvor har han dog alt det fra? Det var altså ikke en del af det der med talen. Nå, men så kan talen bare sige farvel til dig. Og nu siger jeg det. For sidste gang. Gå med dig, tøsedreng. Godt. Det var så det. Nu skal vi så bare have sagt farvel til jeres små tøsebørn. Men
se mere på det her program, for jeg er en rigtig god figur. Og jeg er ikke sur på andre. Det er så skrevet!